I den her video vil jeg vise, hvordan man laver riette af kylling med æbler. Start med at komme kyllingen i en stor gryde og fordele dem, sådan de øh, ligger jævnt. Her ovenpå, der kommer du æbler, der er udkernet og skåret i store tern, hakket løg og hvidløg og toppen af nogle porer. Så skal der portvin i, og herefter så skal der vand på, indtil det lige øh, kommer op over toppen her. Til sidst så skal vi øh, have krydderier på, det er bare peber, lavbærblad og hvad du ellers lige øh, synes ville være nice i. Det kan også være korianderfrø og salt. Så er der låg på, over på komfuret og simmer en times tid, så øh, lårene bliver helt møre, det kan godt være at du lige skal vende dig med til. Og så er det bare at få hældt væsken fra og de fleste af grøntsagerne. Lårene det kommer bare over et fader, så de lige kan stå og køle af. Så kan du lige presse alt væsken ud af her. Det gør ikke noget, der kommer lidt af grøntsagerne med i os. Og så er det tilbage på komfuret med fången og lad den koge ned til ca. 1 dl. Det er lidt af forskelligt, hvor lang tid det tager. Når lårene lige er kolde nok til, at du kan røre ved dem, så begynder du bare at tage kødet af. Du tager også lige skinnet af. Og så til sidst får du bare at trævle de største stykker, som du får en masse små stykker, og det er det, der er riette. Når fången er kogt ned, så tager du bare og hælder den ud over kyllingen, får den fordelt med en gaffel, lige at trykke kødet en ekstra gang, og så kan den egentlig bare komme på køl, indtil du skal bruge den. I det her tilfælde, der laver jeg en sandwich. Jeg bare lige smør med hjemmelavet mayonnaise på et stykke ristet brød, lidt salat, og så kyllingen. Lige så for at få det mos lidt igen, så fången den ikke bare er i store klumper. Og så er det bare, hvad du godt kan lide, du kommer i. For eksempel peberfrugt, tomat og gurk, hvad du nu ellers lige kan finde på. Du kan selvfølgelig også bare bruge den til en forret eller sådan noget. Som altid, mange tak fordi du så med. Hvis du har fået lyst til at se flere videoer her på justcook.tv, så kan du øh, følge mig på Instagram under navnet TV, på Facebook under navnet justcook.tv, og på YouTube under navnet justcook.tv, eller selvfølgelig på tregang: